temaserien Håbet. Vi er kommet til fjerde søndag i den her temaserie om håbet. Og emnet i dag, det er pænt stort. Er der håb om varig fred? Er der håb om varig fred? Så vi kommer faktisk vidt omkring. Det er verdenspolitik, det er brandpunkterne. Så kan man sige, så er det Syrien, så er det Irland og Nordirland. Det er interne landekonflikter. Er der fred? Og så er det jo person og familie, situationer og konflikter. Er der fred der? Hvordan finder vi fred? Er der håb om vej i fred? Og man kan også spørge, hvordan begynder fred, og hvornår er der fred? Så i dag skal vi lege med rigtig mange af de her spørgsmål omkring fred. Når er det mest håbløst i mit liv, i dit liv og i livet omkring os, i det vi ser? Og hvilken rolle spiller Gud? Og hvilken rolle spiller din tro? Og hvordan kan du bruge Jesus ind i din hverdag, din fred? Hvilken rolle spiller jeg? Vi skal starte med en lille historie om et stykke papir. Et stykke papir i hånden på en mand. Og måske er der nogen af jer, der sådan, kender den her mand. En engelsk premierminister, Neville Chamberlain. Han var premierminister i England i 1937-1940. Og så blev han efterfulgt af Winston Churchill. Og så er der nok nogen, der sådan kan sådan kende krigshistorien, og nogle af jer har måske oplevet den her krigshistorie. I den 30. september 1938, der står Neville Chamberlain med et stykke papir i hånden. Sagen er den, at tingene er ved at optrappe i Europa, og Nazi-Tyskland har allerede annekteret Østrig, eller gået ind i Østrig i 38, og annoncerer den 1. oktober, så går man ind i Tjekkoslovakiet. Det vil England og Frankrig og Italien gerne forhindre. Så derfor kommer der en München-møde den 29. september 38. Og der deltager Neville Chamberlain, og ja, Mussolini gør også, og den franske præsident. Og de laver simpelthen en aftale, en München-aftale. Nogen har kaldt det München-forræderi, men i hvert fald en München-dokument, at Tyskland ikke skal gå ind i teknologi. De kan få det øverste, Sudet af Tyskland, der snakker de alligevel tysk i forvejen. Så kan de få det område. Og så har man lavet en ikke-angrebspagt og en fredsaftale, og så kommer han hjem med det her stykke papir. Og så siger Neville Chamberlain, I believe it is peace in our time. I believe it is peace in our time. Jeg tror, at det her, det betyder fred i vores tid. Og hvad skete det så den 1. oktober, dagen efter han har sagt det her, foran den engelske konge og foran de der tusindvis, der hylder ham, så går Tyskland, Nazi-Tyskland, ind i Tjekkoslovakiet. Og 11 måneder senere er det Neville Chamberlain, den 3. september, hvor han skrev krigserklæring mod Tyskland. Så 11 måneder forinden har han stået med et stykke papir, I believe this is peace in our time. Peace in our time. Det er sådan et udtryk, som mange har brugt. Hvordan er der fred i vores tid? Kan vi få fred i vores tid? Jeg har sådan læst en videnskabelig artikel, og det er meget deprimerende, der står, verden bliver aldrig fredelig. Verden bliver aldrig fri. Og derfor har vi sådan lige brug for i dag at kigge lidt ud af og indad. Kigge på os selv og kigge på verden omkring os. Også kigge på, hvad Gud og tro betyder for os i den sammenhæng. Jeg vil bede en lille bøn, inden vi læser en tekst fra Bibelen. Far i himlen, nu lever vi i et fredeligt land. Vi kan selvfølgelig godt mærke coronatiden, at vores frihed blev indskrænket, men vi har fred på mange måder. Vi er demokrati, og det takker vi dig for. Men vi kender også andre steder i verden, hvor der er ufred. Vi kender også personer omkring os, hvor der er ufred. Og måske er der ufred i os, i vores sind lige nu. Far, du kender hver eneste af os, som lytter i dag. Du ved, hvad vi har på hjerte, Helligånd. Du ved, hvad situationen vi er i, hvad der bekymrer os, hvad der fylder for os. Kom og tal du til os, Fader, Søn og Helligånd. Kom og vær til stede, kom og tal til os i Jesu navn. Amen. Vi skal læse i Bibelen i noget, der hedder Hebræerbrevet. Der findes mange breve i det nye testamente, og Paulus har skrevet mange af dem, Peter og Johannes også. Hebræerbrevet, hvis jeg lige skal give en ganske kort sådan lige indledning til, hvad det handler om, så kender vi ikke forfatteren. Men det er skrevet tydeligvis til jøder, som er blevet kristne. Den baggrund.
Og rigtig spændende læsning for os andre også, men specifikt er det skrevet til jøder, som blev kristne. Men masser af undervisning, som vi andre også kan få glæde af. Og så er det skrevet meget almindeligt menneskeligt. For et håb, som samler os i den her temaserie, det kommer 3 gange i de her 13 kapitler. Det synes jeg ikke er meget, men prøv at høre, hvordan det er blevet beskrevet. Faktisk på en meget stærk måde, og man ser håb, og det er ikke en selvfølge. For eksempel står der i kapitel 10, vers 23, lad os urokkeligt holde fast ved det håb om evigt liv, vi har fået. Urokkeligt holde fast. Hvorfor? Fordi håbet og freden kan forsvinde fra os. Og så står der i kapitel 11, vers 1, hvad er tro? Tro er grundlaget for vores håb. Grundlaget for vores håb, siger han. Og så kommer vi ind i kapitel 12, hvor vi skal læse en lille bid af i dag. Og der står der står faktisk også noget om håb. Der står der, lad os holde ud, uden at miste håbet eller tabe modet. Uden at miste håbet eller tabe modet. Og kapitel 12 har overskriften, det kræver udholdenhed at nå målet. Så starter forfatter med at skrive, lad os rette blikket frem mod Jesus. Lad os rette blikket frem mod Jesus. Ordet fred står her ikke endnu, det ved jeg godt, og der er nogen, der sidder utålmodig. Hvad har det med dagens emne at gøre? Men det kommer om ganske kort tid. Men han starter med at sige, lad os rette blikket frem mod Jesus. Og bagefter, så siger han, altså Jesus, som startede os på troens vandring, vil også føre os til målet. Han vil også føre os til målet, han startede os på troens vandring. Men det der med at rette blikket frem mod Jesus, hvordan kan vi finde fred i det? Vi har et eksempel i Bibelen, da Jesus er 8 dage gammel i Lukas evangeliet. Det er beskrevet, at han som 8 dage gammel kommer op i templet for navn, og bliver omskåret som enhver anden jøde. Og der møder han så en mand, som hedder Simeon. Og Simeon, han har blikket retten fremad. Faktisk har han blikket retten mod Gud, står der meget tydeligt. Han ventede længselsfuldt på Gud. På Guds Messias, Guds frelser. Han spejdede omhyggeligt efter Guds lov, Guds ord, og han var fyldt med Helligåndens kraft. Og vi ved ikke, hvor gammel Simeon han er, men der står, at Gud havde åbenbart for ham, at han ikke skulle dø, før han så en frelser. Og så lige den dag, hvor Maria og Josef kommer med Jesus i templet, så er han der. Og så møder han dem, og der får han øje på Jesus. Og så tager han Jesus i armene, og så siger han, Herre, endelig lader du din tjener gå bort. Så kommer det i fred. Gå bort i fred, for nu har mine øjne set ham, som du har lovet mig, verdens frelser, et lys. Hvad er det der med Simeon? Jamen Simeon er faktisk i et land, hvor det ikke er fred. I Israel på det her tidspunkt, på Jesu fødsel, der har romerne besat landet. Det er ikke et fredeligt land. Det er et land, hvor man kan forvente sig lidt af hvert, og har en besættelsesmagt. Israel er i krig. Og det er nok derfor, at han også spejder efter fred. Fred både i mit land, men også fred for mig selv, og fred med min Gud, når jeg skal dø. Og så er det, han siger, nu har mine øjne set din frelse. Jeg går bort i fred. Er der blevet fred i Israel på det tidspunkt, der på den dag, hvor Jesus kom op og fik navn og blev omskåret? Nej, lige præcis på den dag blev det ikke fred. Så Simon oplever fred, selv i en kaosverden, hvor der er ufred i verden. Og for mig er Simon blevet et fantastisk opmuntrende eksempel, for han siger både, jeg kan have fred, i en verden, hvor der er ufred. Jeg kan gå bort. Jeg kan se. Og så siger han, ham. Så han nævner freden som en person. Og så siger han er lys for mennesker. Han giver indsigt til os. Så for mig peger Simeon på en person, som kan give fred i en kaosfyldt verden. Ikke bare politisk og med kampe og borgerkrig, men også i mit eget liv og mit forhold med andre. Sådan er det i hvert fald Simeons ord. Og det er jo derfor, det her det er en opfordring, men det er jo ikke et tvang, altså. Det er en invitation fra Hebræerbrevets forfatter. Lad os rette blikket. Vi ikke tvinge hinanden mod at rette blikket mod Jesus. Men når man gør det, så er der et sted at få fred, en person. Og så er det, forfatteren siger videre,
For Jesus har startet os på troens vandring. Og han vil også føre os frem til målet. Hvad betyder det? Jeg tror ikke, den præstation. Jeg læste et sted, at meningen eller troen, det er ikke noget, du skal komme med, når du kommer til Jesus. Det er noget, du kan få givet. Det er noget, du kan hente. Så uanset om det er nadveren, eller det er troen, eller det er freden, så tror jeg ikke på, at vi mennesker, vi kan komme med fred. Men vi kan få givet fred. Varig fred af Jesus. Han starter os på troens vandring. Jesus er død og opstået. Nu kan sige, skabte det fred i verden? Nej, på ingen måde. Det skabte forfulgte kristne. Men det gjorde, at mennesker fik fred med sig selv, med hinanden og med deres omgivelser. Og faktisk den første kristne kirke, de blev set, det blev faktisk set af andre, at de havde begyndt at forandre sig. Og hvis du er kommet til tro, så har du måske også oplevet det, at folk kan mærke på dig, at du er kommet til tro. Men det kunne man også på de kristne. Man kunne mærke, at der var sket noget. Så omverdenen sagde, se hvor de elsker hinanden. Se, hvor de elsker hinanden. Der var kommet en fred og en kærlighed og en omsorg, som ikke var der før. Jesus har startet også på troens vandring. Og derfor får vi den her opfordring, den her invitation. Ret blikket mod ham, mod Jesus, for han er den, der kan give os fred og føre os frem til målet. Jeg vil egentlig sige, nu har vi haft historien om et stykke papir. Fred, det findes ikke på et stykke papir, man kan stå og vifte med i London eller andre steder. Fredstraktater kan vi have mange af. Fred findes heller ikke på en bestemt plads. Der er noget, der hedder den himmelske fredsplads. Og der er andre steder, hvor man tænker, det må da være der. Det er det fredeligste sted på hele jorden. Der kan alligevel komme tanker til mig om bekymringer. Fred findes heller ikke på en bestemt plads eller sted. Fred findes i en bestemt person, en helt særlig person. Og det er selvfølgelig Jesus. Det er selvfølgelig Jesus. Han kan give dig fred. Det er den gode nyhed. Den dårlige nyhed, det er, at fred findes også i en person mere. Det findes i dig. At du er en del af den her fred i verden. En del af freden i dit liv, en del af freden i dine omgivelser. Det kan godt være, at du tænker, at jeg er ikke til stor politik, og jeg er slet ikke politiker, og bliver det aldrig. Men jeg tror på, at vi har med vores personlighed, og vores medmenneskelighed, og vores møde med andre mennesker, og vores forbøn, og vores engagement, og vores medfølelse, har vi en betydning for freden. Det er Jesus, der starter den. Og det skal vi huske, det starter med Jesus. Det starter med Jesus. Men i dag er det simpelthen fokus på, hvilken rolle kan du spille? Jeg har været i Israel i Jerusalem, det er ikke det andre, der har været. Et herligt sted at være. Jerusalem, det er jo byens navn, hovedstadens navn. Og det består af to ord. Jeru, som betyder sted, eller plads. Og Salem, shalom, som betyder fred. Så det er egentlig fredens by. Er det i realiteten en by med fred? Det er det jo på ingen måde. Der er konflikter her og der alle vegne. Jeg havde besøg af en præst, og kendt en præst, som har været præst i Israel på et tidspunkt for en kristne menighed dernede. Så spurgte jeg ham, tror du på, at det blev fred? Ved hvad han siger? Han siger, nej, ikke inden den generation, vi har nu, den er død og borte. Der skal en generation dø. Og jeg vil faktisk sige, jeg tror ikke engang på, at det bliver fred så. Fordi vi kommer til at give ufreden videre til hinanden. Ved I godt, at ufred, det smitter. Bagtagelse, ufred. Det smitter både i krig, men det smitter også i relationer. Her i Jerusalem og Israel, der er den organisation, som også kommer til Danmark en gang, men den hedder Mosalaha. Jeg har mødt nogle unge mennesker herfra. Det er palæstinensere og jøder, som rækker hinanden hånd, og så tænker man, det kan da ikke lade sig gøre. Det kan da ikke lade sig gøre. Så det er en organisation, der hedder Mosalaha. Og Mosalaha, det betyder faktisk fred og forsoning. Og jeg har mødt dem og brugt dem i forbindelse med konfirmandundervisning i folkekirken, hvor der kommer 5 unge for eksempel til Danmark. Så kan det være 3 jøder og 2 palæstinensere. Hvordan skabte de i det hele taget fred, og hvor gjorde de det hen? Ja, de gjorde det ikke i Jerusalem, for som de sagde, vi blev nødt til at komme ud af byen. Så det var ørkenture, de gjorde det med. De tog på oplevelser og fik oplevelser sammen. Men noget af det, som var afgørende, nu har jeg også skrevet det ned her, eller fået det skrevet ned her, de byggede bro over dybe og smertefulde kløfter. De skabte fred henover dybe og smertefulde kløfter. Og det var kristne palæstinenser og Jesus-troende jøder. Så det, der var, det var, at de havde det fælles trosgrundlag. Det er et fælles grundlag
men en vidt forskellig kulturel og på alle måder historien var vidt forskellig. Men de havde en fælles tro og et fælles værdisæt. Og så skulle de ud af byen, og så tog de på ørkenture og oplevelser og forsoningsprojekter. Det de gjorde i over 20 år. Er der kommet fred i Israel? Nej, det er det ikke. Men det er kommet fred i rigtig mange enkelte personers hjerter. Og de her personer, de har været med til at inspirere i hvert fald mig til at støtte arbejde, men også til at fortælle videre om arbejde. Fred og forsoning starter med Jesus, og det involverer dig og mig. Hebræerbrevets forfatter går videre, og nu mangler vi lige nogle få vers, hvor vi skal se, hvor tydeligt freden træder frem, og hvor stor en rolle du og jeg faktisk spiller. Vers 12-13 står der. Se nu at få gang i de slappe hænder og de stive knæ. Et fantastisk ord. Se nu at få gang i. Det er simpelthen så værd at sagt det her. Slappe hænder og stive knæ. Hvad betyder det? Ja, det betyder faktisk, at du er involveret. Altså nu så vi to hænder, palæstinensere og jøder, der rækker hinanden hånden. Det logo for Musallah her. To hænder, der mødes. Men for os er det vores hænder og fødder. Og det her, det er så, jeg sagde det første, lad os rette blikket mod Jesus. Det er en invitation, det er en opfordring. Er det her en opfordring eller en invitation? Nej, det er faktisk en befaling. Det er ikke bare en venlig opfordring. I kunne da også godt, sådan, når I nu får tid, let jer. Se nu at få gang i. Men, og følg den lige vej fremad. Og nu kommer forklaringen her i vers 14. For man tænker, det skal man da ikke blande sig i. Men prøv at høre i vers 14. Stræb efter at holde fred med alle. Stræb efter. Det er ikke kun en invitation eller en opfordring. Det er faktisk også en befaling, som gør, at hvis du stræber efter, så har du gjort, hvad du kunne. Derfor kan der være mange mennesker, der har noget imod dig på deres banehalvdel. Og når Jesus siger, vend den anden kendt til, eller bed for dem, som forfølger jer, så er det noget helt konkret at sige, jeg kan stå og række fred ud. Det kan jeg da ikke. Med mindre jeg blev sat i brand og startet af Jesus. Jeg ved, at jeg har fred med Gud gennem Jesus. Så kan vi, hvor svært den er, begynde at række videre til andre mennesker. Stræb efter dig. Og vi kan ikke tvinge nogen. Stræb efter, det betyder faktisk at forfølge eller efterfølge. Men en kan også betyde praktisere. Praktisere fred. Hvad betyder det, at du praktiserer fred? Ja, det betyder, at man ikke bagtaler andre. Det betyder, at man forsvarer dem. Jeg har sådan et princip derhjemme, hvis vi har snakket om nogen af en eller anden grund, uanset om det er sygdom eller andre ting, så når vi har snakket, hvis det er i forbindelse med Karin og min kone og jeg, vores andagt, så skal vi bede for de mennesker. Uanset om vi har syntes, det var noget, der var svært, vi skal altid bede for de mennesker. Stræb efter at holde fred med alle. Det handler om ikke at bagtale. Bed for mennesker. Kun tale positivt om. Og leve et helligt liv. Altså leve et liv, hvor man opfører sig ikke bare ordentligt, men også viser næste kærlighed. Og så siger forfatteren videre, sørg for, at ingen glider væk fra Guds nåde. For man kan glide væk. Sidste søndag så tog jeg et skridt til siden, så et skridt mere. Langsomt kan man fjerne sig fra sine værdier. Og mennesker kan glide væk fra den fred, som er hos Gud, Guds nåde. Det kan jeg gøre, det kan du gøre, det kender vi måske nogle mennesker, der er. Hjælp til, at andre ikke glider væk fra Guds nåde. Og så nogle rigtig stærke ord. Lad ingen bitterhed få lov til at spire frem i jer og sprede sin gift. Nu er det forårstid. Jeg har plantet både det hjemme og det og for mit andet arbejde. Så der er nok også nogle af jer, der har været ude og sætte afgrøder. Nu begynder det at spire frem korn på marken. Men sådan er bitterhed også. Det spirer frem. Så bare en lille bitte bitterhed, en lille bitte bagtalt, en lille bitte ondt ord, en lille bitte vrede, som fik lov til at sætte sig fast, er gift, som spreder sig i jer, og mange bliver smittet af den. Mange bliver smittet af den. Jeg tænker, bliver du nogensinde fred? Er der håb om vej i fred? Ja, der er håb om vej i fred der, hvor du er. I din kerne, i tro på Jesus, som er død og opstået for dig. Du kan ikke tvinge andre mennesker, men du kan skabe en oase af fred. Og du kan bede Helligånden ind i dit liv.
og du kan bede Jesus om at være din fred. Og derfra kan du række videre til andre mennesker. Lad os prøve at sammenfatte de her to i to ting. Er det nogen, du skal slutte fred med, så skriv det ned og bed for dem. Måske er det en person, måske er det en relation, måske er det en organisation, du vil begynde at hjælpe andre til at stifte fred. Måske er det Mosalaha. Måske er det en organisation, som er i Danmark, som kæmper mod mobning blandt børn. Måske en organisation, der rækker ud i krigshærgede områder. Er der en person, du skal slutte fred med? Er der et sted, du skal begynde at deltage i fred? Har du også slappe hænder og stive knæ? Spørger jeg. Eller er det bare stadig? Nogle gange er vi stadig. Hun siger, at vi har hørt noget negativt om den organisation. Den vil vi ikke støtte. Så er det, vi bliver stadig til sidst. Undersøg det, men brug ikke for lang tid på det. For vi kan blive så stadige. Og hvem vil du takke for at give dig fred? Måske er der et menneske, du skal takke. Fordi det, du sagde til mig, det har haft stor betydning for den måde, jeg er kommet videre på. Det kan være i en relation. Er det noget, vi gør tit? Nej, det tror jeg ikke. Vil det få en betydning for den person, som modtager en tak fra dig, fordi han eller hun har spillet en rolle i dit liv på et tidspunkt? Det kunne som endda også godt være en sagsbehandler ved kommunen. Det kunne som endda også være en politiker. Jeg ved ikke, hvor vant de er til at få tak. En tak, der bliver rakt ud, tror jeg, brændstoffet, ikke bitterheden, men brændstoffet, det hjælper endnu mere og spreder endnu mere fred. Og det kan vi gøre. Det kan vi gøre. Jesus måtte kæmpe, så I kunne holde ud, uden at miste håbet og tabe modet. Så lad os ikke miste håbet, selvom vi får at vide, at verden bliver aldrig et fredeligt sted. Så er der fred hos Jesus. Lad os give det videre. Og den her bøn, som vi beder nu her, den kan være en bøn, som du kan bede. Og det kan give dig fred i kaos. Fred i de tanker, der er omkring verden. Omkring dig og ude omkring i den store verden. Du kan bede, Jesus, jeg ønsker at følge dig. Jeg ønsker at tilhøre dig. Tak, at du er død for min skyld, for at frelse mig fra min synd. Tak, at du har opstået til fred og håb ind i mit liv. Når du beder den bøn, så har du taget imod en invitation. Så henter du jo noget fred og kraft. Du skal ikke komme med det, du har fået det. Lad os bede, som vi altid beder i borgerkirken som afslutning på vores taler. Herre Jesus, vis mig din vej og gør mig villig til at gå den. Jesus, vi takker dig, fordi at jeg ved ikke, om det er opmunderende at vide, at det bliver aldrig fred i den her verden. Men det betyder i hvert fald, at vi bliver nødt til at finde et sted. Og det sted er ikke et stykke papir eller en lokation, et område, men det er dig. Du er det sted, hvor vi kan finde fred i os selv og omkring os selv. Og hjælp os til at være med til at sende freden videre. Tak, at du har givet mig frihed fra synd. Når jeg bekender min synd, så er du trofast og retfærdig og tilgiver. Tak, at du giver mig håb. Jesus, det er vores bøn og vores tak. Lad os være stille et øjeblik og tænke på, hvem vi skal gå til. I Faderens og Sønnens og Helligåndens navn. Nu vil jeg bede jer om at rejse og modtage Herrens velsignelse. Herren velsigne dig og bevare dig. Herren lader sit ansigt lyse over dig og være dig nådig. Herren løfter sit ansigt mod dig, og Herren giver dig fred. Fred i Jesu Kristi navn. Amen. Så vil Annemette synge og spille en sang, som vi ikke har haft før. Og I er som sådan set velkommen til at synge med, men I er også velkommen til at bare bruge sangen til eftertanke, til fordybelse, måske til taknemmelighed og ja, til fred. Så værsgo, Annemette. Sådan lige en ny sang for os alle sammen.
Ja, og det var faktisk den sang, der lige poppede op, da jeg så overskriften til i dag. Og jeg mødte den første gang på et tidspunkt, hvor vi havde Ole Andersen for Ordet Israel nede i IM. Så på en måde så forbinder jeg det også lidt med Israel, som vi lige har hørt lidt om her. Men det er ikke en sang, som jeg har sunget ret meget, eller hørt ret meget, men jeg synes, den er så flot. Ja, så nu vil jeg gerne synge den for jer, og jeg kan i den så synge med. Der er en dag, som alt er skabt og længes mod. En dag med frihed og frelse fra alderen på jord. Og på den dag vil Herren hente sine hjem. Når vi ser ham forvandle alt og blive godt. Vi skal se ham som han er, når han kommer i skyen for at hente sine kære hjem. Der er så og smerte hen, og vi er hos ham for altid, og hans nerve tørrer tårerne bort. En himmelsang vil vække døde op igen. Og ved Guds nåde er mørkets lange nat forbi. Et liv er kort, og evigheden er så lang. Men nu er tiden, hvor vi kan gribe Jesu hånd. Vi skal se ham som han er, når han kommer i skyen for at tænde sine kære hjem. Der er så og smerte hen, og vi blik og se med stor frimodighed, at al din smerte og så for evigt snart er vendt. Din lidelse og din bekymring visner bort. Du betragter den herlighed, du snart vil få. Vi skal se